Slender. Okay. Du spiller. Skal jeg gøre det? Ja. Igen? Okay, jeg kan godt spille. Pussy. Jeg er en pussy. Du var så kogt igen. Jeg gider ikke. Du skal. Han er der jo ikke. Nej, han er... Nej, jeg var den største pussy. Du er bare på skovtur. Mere om natten. Midt om natten, hvad fanden har jeg i gang i? Fandme heller ikke. Men var det ikke der? Nej! Okay, så var det ikke der. Der var ikke noget, Der er okay. huset. Ja! Skal vi springe over den? Så lige til at starte med. Nej. Det er sådan, Jeg ved ikke, hvad jeg gør, hvis det kommer. det kan være, det er det, man skulle starte med, så. Michael, jeg gider ikke billedet. Jeg hader det. Fuck lort. Du har Fuck fået et billede. min side. Hvor kommer der så der? Dum. Jeg tror, det er Slenderman, der står og spiller trommer et eller andet sted. Hvad er det med det? Det var mig, der sagde det. Det var fucking nøgen for lige nu. Jeg gider ikke. Fuck, jeg gider ikke. Nej, prøv at drikke. Seriøst, det tager over. Det kan jeg gøre. Er det der? Lige der. Help me. Ja. Nu får du nøgen på mig. Spooky music. Hold i kæft. Den er bag dig. Den er lige bag dig. Bang. Jeg tager et kig. Ej, der skal ikke gribe fat i mig. Jeg er lige bag dig. Er du lige bag mig? Hvor nej? Vil du trykke med? Tilo. Nej, dude. Og så var det ikke. Det Hvorfor løber du ikke hurtigere? Den er... forpustet. Jeg lukker Du kan øjnene. ikke løbe for livet. Jeg lukker øjnene og spiller. Ja, gennem livet. Hun må godt være tyk. Prøv at se, hvor langsomt hun går. Hvor kort. Ved du hvad? Hvis det var mig, ikke også, så er jeg fandme det. Ved du hvad hun gør? Hun slender. Hun slender afsted. Fuck, man. Ej, jeg gider ikke med. Seriøst, jeg kan ikke med. Der er hegnet. Ikke ude i hegnet. Måske er det... Det er måske bare meget misforstået titlen på spillet. Michael, vil du ikke klare at tage over? Slender. Han hedder slet ikke. Nej, jeg vil ikke slet ikke. Jeg har været der. Ja. Jeg er nødt til at vende om. Nej! Okay, lad du vinde om, og så skriver vi. Nej. Vi ser lige, hvor langt vi kan komme. Vi sprunget over fucking meget. Jeg skal måske bare prøve at gå sådan lige ind i skoven her. Den vej. Ja. Fucking forpustet, Kelly! Nej! Fuck! Du ved ikke, hvor du heller af. Nej! Michael, gør det! Tag over! Jeg gider ikke. Jeg kan fandme sidde rundt. Fuck dig, Slenderman! Kan du komme her? Nej, gå væk. Han er her ikke! Ej, løb nu bare for pokker. Jeg kan jo ikke løbe, hun er tyk! Ej, hegnet lige derude. Okay, sådan. Okay, Michael. Du er sådan en retard. Jeg er ikke nogen retard på hæl. Stå lige herovre. Nej, kan sgu. Ja, hun gør. Nu gør han sgu da røv. Lige om lidt, så Så er tager der... han sådan her, og så... Ej, I'm sorry. Can you please tell me the way to the bus stop? Hello! Til sådan en fødselsdag, der skulle man sådan lege slender udenfor. Men der er sådan en dåse, og nu skal vi lege slender. Jeg tager jakkesæt på. Hello, can you spare a moment for Jesus Christ? Nej, hvad laver du?